find you in the seeking, Lord. I find you in the doubt, and to know you is to love you, and to know so little else. I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need you. Oh, how I need. Hej. Jeg vil lave en lille update-video til jer hjemme i Danmark om hvad det er, jeg laver. Så ja, jeg er i Cape Town lige nu. Furnace Fields, det er mega fedt. Vi har det så godt, og vi har været her i 2 uger, og vi har 2 uger tilbage, før vi tager tilbage til Hawaii. Så ja, det er så fedt at være her. Jeg oplever en hel masse fede ting. Jeg har slet ingen outline for, hvad jeg vil sige i den her video, så jeg håber, jeg får det hele med. Ja, anyways. Det er sygt fedt at være her. Vi oplever en hel masse fede ting. Vi får spillet en masse lovsang på nogle højskoler, på nogle universiteter og sådan lidt af hvert, og i nogle kirker, hvor vi bare får delt det gode budskab, de glade nyheder om Jesus. Og får talt til nogle forskellige kirker. Mega fedt. Nogle forskellige communities, der er her i området i Cape Town, hvor vi er. I Newsenburg, som lidt et andet sted. Så det er mega fedt. Vi har... Hvad har vi lavet mere? Ja, vi har set en hel masse folk give deres liv til Jesus. En hel masse er måske lidt i overkanten. Vi har set en del. Vi har set en... Ja, det ved jeg faktisk ikke, fordi der var et møde, hvor der var en del. Men personlige møder har jeg mødt en mand, der hed Moses. Og givet ham evangeliet. Fortalt ham om Jesus. Fortalt ham, at han er så værdifuld, og han er en søn af Gud, og at han er kaldet til mere. Og jeg kommer til at lave en blog sammen med Furnace Fields om hele det møde, så der kommer snart en meget mere opdateret, eller hvad hedder det, informerende ting om ham, en video. Men i hvert fald, fortæl om evangeliet, fortæl om hans identitet, og at han har et mål med livet og sådan noget. Og han er hjemløs, og han var sådan helt, what? Men i hvert fald fortæl ham, at Jesus virkelig elsker ham, og profeterede nogle en hel del over ham og sådan noget. Sidst så var han sådan, okay, jeg må have ham af Jesus, og jeg var sådan, ja, han gav sit liv til Jesus. Og det sker en hel masse fede ting, og det ender faktisk med, at samme dag, så har han fået et hjem, han har fået en familie, fået en bibel, fået Jesus. Og bare virkelig oplevet kærlighed i aktion. Og det er virkelig rørt af hans hjerte, og nu bor han ikke på gaden længere, han har et job, alle sådan nogle ting. Det er mega fedt. Fedt. Så det var en virkelig god historie, virkelig god oplevelse. Også bare det der med, at wow, Gud han bruger faktisk mig personligt. Det er sindssygt. Så tak til jer, der støtter mig, for at jeg kan være hernede og se sådan nogle ting ske. Det er fuldstændig latterligt, hvordan Gud han bare kan bruge det. Og tak også for jeres bønner. Det er det fedeste. Vi har set en hel del helbredelser. Der var en mand, hans ben var fuldstændig smadret, da han var blevet ramt af en lastbil. Bad for ham, og han blev helbredt i øjeblikket. Tror du ud? Han havde ikke nogen smerter i sit ben længere. Så bare sådan nogle sjove historier, hvor et Gud han bare kommer og møder sine børn, og møder alle dem han elsker. Det eneste han spørger om er, det eneste han beder om er, at hey, er der nogen der vil gøre det sammen med mig? Det har vi så sagt ja til. Så det er mega fedt, og det er det hele værd. Ja, så tak bare fordi I er sådan nogle gode støtter. Tak fordi I viser interesse. Tak fordi I ser den her video og følger med og alle de her ting. Det er virkelig fedt. Sindssygt fedt. Ja, så det er faktisk her vi bor. Den her bygning I kan se. Det er rimelig fedt. Jeg har et hegn. Og et træ. Ja, sådan en kirketårn. Faktisk en kirke derinde. Ja, og der ved vi faktisk en hel masse ungdomsmøder og sådan noget. Det er mega fedt. Så ja, bare for at se en hel masse unge folk sat i brand for evangeliet, sat i brand for Jesus, og opleve, at han er meget mere end bare vores små idéer. Og vores små, jeg kan sagtens gøre det her mig selv. Ja, du kan sagtens leve livet alene og sådan noget, men det er steneren, når du kan have en relation med skaberne af alting. Og komme til at opleve ham, og det løfte han giver, når han siger, hey, lad min vilje ske i jeres liv. Jamen, hvordan kan vi kende din vilje, hvis ikke vi kender dig? Så ja, helt sikkert. Tak fordi I så den her film. Tak fordi at I
følger med. Jeg har prøvet at gøre det kort. Håber, at I har nydt det, og at I er glade, og de har det så godt. Ja, tak fordi I så den. God velsigne jer.